What's up guys, game type today is kill confirmed and we are about 20 players in this wet and muddy day. Oh shit! Oh shit! Oh shit! Og jeg skat der. Eller ned til højre bygge ned i skoven. Ja, jeg har nogle her også. Hvor er det? Hvem er derovre? Antede ham, der var derovre? Nej. Den kender sig han ikke. Prøv lige at lave noget fancy den gang så. Tror du det? Ja. Så lav. Så lav. Det er mand. Hey! Hvor er du fandme lærer det? Ja, jeg tog dem alle sammen. Det var rigtig godt, det var. Hvorhen? Hvor er det henne af? Jeg ved i hvert fald, der er nok to på den. Hvorhen? Der er to inde i huset lige her. Jamen, så tager jeg den. Der er en, han blev skudt, han blev genoplivet. Åh ja. Han kommer ud på røde. Pas på det. Fuck.
nu foran. Kom bag ved campingkuglen. Wow. Hvad for en tid er dem? De løber herover. Hit!